med det her. Kom ned. Du skal lige være noget at køre, men så kan du lige skyde på skudebommen og så videre. Ja. Så er du sikker på, at det kører. Det specielle ved vores skydebane, det er, at vi bruger papirskiver i stedet for elektroniske skiver. Og det har noget at gøre med, at vi har nogle kunder, der har været ude at sige, at det der med elektroniske skiver, det er ikke altid, det viser det helt præcise billede. Og derfor der har vi simpelthen valgt at sætte webkameraer dernede, som viser direkte op til den her skærm, som gør, at du får det præcise billede. Og hvordan skifter I så skiven? Ja, men vi har en knap hernede, der hedder skive, som man holder ind. Og der kører den simpelthen bare videre. Vi har bygget et stort skivesystem nede bagved, hvor vi har en rulle med 400 skiver på, som bliver ved med at køre. Det vil sige, at du skal ikke løbe frem og tilbage hele tiden. Man kan sidde heroppe og kontrollere det hele. Vi er de eneste i Danmark, der har Ø 120 rør. Det vil sige, at de fleste skydebaner i Danmark er Ø 80 eller 90 eller 100. Og der er nogen, der mener, at der kan være en negativ ballistik på de her mindre rør. Hvorimod at en negativ ballistik kan man ikke måle i et Ø 120 rør. Det vil sige, at der hvor skuddet sidder hernede, det er også der, det skal sidde, når man er ude i den frie vilde natur.